Jeg var på besøg hjemme hos dig. Hvad? Super flot skuffe dig, du har. Hold nu kæft! Hold kæft! Bedårende guldkuvert. Sindssygt flot. Meget flot, bedårende guldkuvert. Det skulle virkelig være en skam, hvis der skete noget med den. Der kan ske så meget med sådan en fin guldkuvert. Læg pistolen! Læg pistolen! Ikke lyt! Brian, ikke lyt! Ikke lyt! Stop, Brian, stop! Hvad fuck? Ikke skyde ham, ikke skyde Hvad fuck siger du, mand? Ikke lyt til ham! Hvad? Ikke lyt til ham! Hvad fuck er det, du siger? Han var... Fuck er der i kassen? Hvad er der i kassen, mand? Hvad er der i kassen? Jeg glemte det, ikke? Fuck er der i kassen? Fortæl mig, hvad der er i fucking kassen, mand. Hvad er der i kassen? Flot brev, du har. Fuck! Jeg har kassen. Jeg kommer tilbage.